Jeg hedder Eva Ljungqvist. Jeg er brandingeniør, og som I kan høre, så er jeg fra Sverige. Jeg er ansat ved Rikspolitiets kriminaltekniske center og har arbejdet her i 4 år. Jeg hedder Benny Thomsen og arbejder hos NKC i Vandløse og har været herude i omkring 22 år. Vi blev sat på kontor sammen, og det viste sig, at det var rigtig succesfuldt med den kombination af hendes akademiske brandingeniør baggrund og så min baggrund som den politifaglige. Det var lidt ligesom vand og olie at blande det, fordi det er jo ikke altid lige nemt, men lykkes det, så er det en rigtig god kombination, rigtig god cocktail, fordi det, som den ikke kan, det kan den anden. Og på den baggrund, så lykkes det faktisk at optimere rigtig mange ting, hvor vi i dag, kan man sige, har en anden tilgang til tingene. Vi har fået udviklet en branderklæring og en konklusionsskala, og vi har arbejdet med UV-projektet her de sidste 3-4 år. Hvis man skal gøre en brandingeniør lykkelig, så er det jo at sende en brandingeniør ud på et brandsted. Det bedste er, når for eksempel Benny Thomsen og jeg kommer ud til et brandsted, hvor vi møder op folk, som har det samme formål som os, og det er at finde ud af, hvad er det, som har sket. Og når vi kommer frem, så er det noget, vi ønsker os, det er taktiske oplysninger. Og ofte så bliver det noget med, at man først sender en brandhund ind, hvis der er mistanke om noget væske, eller for at udelukke, at der kan være tale om brandbare væske. Så sender vi en brandhund ind og ser, om den markerer nogle steder for at ligesom pege ud, hvor kan det være de interessante områder hen. Når det så er gjort, så kan man sige, trækker vi os lidt tilbage nogle gange og synker spyttet og kigger på sagen igen. Laver en eller anden form for plotting måske på en whiteboard, og så går vi ind og kigger på de interessante steder, både i forhold til brandbilledet, men også i forhold til de eksakte steder, som hunden har markeret. Og så starter vi undersøgelsen, kan man sige, udefra og ind, og op og fra og ned, indtil man kommer ned til det interessante område. Og så kan man bruge flere forskellige metoder, hvis man skal sikre brandprøver. En af dem, det er jo at bruge UV-lys, som kan være med til at hjælpe og tage nogle sikre brandprøver. Speciallys har jo altid været noget, som man har brugt på gerningsstedet. UV-lys, det er en form af bølgelængde, som giver os ultraviolet lys. Og vi kan se flere ting i UV-lys. En af de tingene er brandbare væske. Og vi i brandgruppen, vi var nysgerrige på, hvordan kan vi bruge det i vores arbejde, vores brandefterforskning. Vi kunne se, at det virkede, når vi lyste på brandbare væsker, at der så kom en fluorescens, som det hedder. Men det var sådan lidt hokus pokus. Vi vidste faktisk ikke rigtigt, hvorfor og hvordan. Så det begyndte vi at undersøge, og fra at være hokus pokus og næsten 1000 forskellige test og undersøgelser, så har vi skrevet en rapport, som er blevet gennemset, gennemlæst og peer-reviewet, som det hedder, af eksterne universiteter. Hvis vi kommer til en kompleks brandsted, og det er stort, flere etager, så er hunden så super god til at afgrænse det hele. Og hvis alt er sort, så føler hunden det mindste brandbare væske. Det, som er svært, det er, hvis vi har sådan et lag med brandskadet material, hvorhen skal vi så tage vores brandprøve? Er det overfladen, eller er hunden helt nede ved bunden? Med vores UV-lys, så kan vi få mulighed til at måske få lidt sikrere områder, hvorhen skal vi tage det. Vores forskning viser, at når vi bruger brandhund i kombination med vores UV-lys, så får vi en meget højere positiv resultat på vores brandprøver fra Teknologisk Institut. Og det har stor betydning for os, og også til at bygge op vores efterprøvning og konklusion. Vi arbejder, kan man sige, lidt mere videnskabeligt. Vi arbejder lidt mere vidensbaseret på den måde, at vi ligesom dokumenterer hele tiden, hvad er det, der sker. Og hvad er det, vi gør, og hvad er det, vi har gjort. Og jeg synes, det er en ret stor landevinding i og med, at man tidligere måtte tage brand efter forskerens ord på, der er hældt væske ud over hele det område. Så har vi nu i dag muligheden for at dokumentere, det vil sige, at vi kan lægge et foto frem i retten, som viser, det er væske, alt det blå, I kan se her, for eksempel. Så har retten et meget, meget større og bedre grundlag til at træffe beslutninger på. Det er en landevinding af en størrelse, som har gjort, at andre europæiske lande har vist interesse.
Vi har haft henvendelser fra, ja, ikke bare Europa, men også lande uden for Europa, som ser det her som meget, meget interessant, og som gerne vil lære mere af det. Så jeg vil nok sige, inden for UV-lys, der er Danmark i hvert fald frontløbere.